Jeg er så grøn. Du er overhovedet ikke grøn. Det er også grøn, hvad fanden snakker du om? Ja. Det er nice, du skifter farve ud i enderne. Ja, du bliver til. Blå. Nå, okay. Blå eller lilla. Ja, ja. Sink eller... Okay, det er meget bedre end sidste år. Jeg tror simpelthen ikke. Stykket. Ja, det gør det. De er fæser. Ja, altid nogen. De kan bare sådan... Ja, det er det. Fordi 21 starter, altså. Ja, kom her, så fuck! Det er helt tilfældigt. Nej, den første rører til derude. Nej, nu var den første derovre. Ja. Det er lige her, så jeg tror. Så kommer det ikke. Shit, nej. No homo. Kom. Det er det første gang, jeg har set den. Hvad? Det er første gang, jeg har set enderne. Det kan være, de er meget lyse. Der var faktisk underligt, den der i midten også. Men den der også. Ja, midten er grøn. Det virker, når de godt bliver tøjet af, så drejer de sådan... Ja. Ja, okay, godt. Vildere i forhold. Ja, det havde jeg også sagt. Men det er 10 gange vildere end sidste år. Sidste år, der var det plat. Det var nedad. Ja. Ja, det var... Dumt. Fordi når de sprang, så hoppede det derop. Ja. Så det der fesen noget bag den. Du skal sige bang. Det er py. Var det det? Ja. Hvad er klokken? Igen det der. Nå, nu har de endelig fikset det. De er endelig fikset det. Det virker faktisk nu. De er endelig fikset det. Jeg tror, der er 3 minutter tilbage. Ja, så sad den fast. Lol. Det sidder fast. Det gør Jan Jam ked af det. Ej, det blev 19, men... Det er det, der var. Og det mener, der skal være den største. Det ser da fint. Det er da i mindst, er det sådan citron. Det er et ærligt forsøg, det der. Ja, det er det. Åh, det var virkelig underligt. Det der ser virkelig underligt ud. Men det er mega fedt. Ja. Det er lidt små insekter, der bare løber væk. Små insekter, man lige finder, og så... Det er om mad, godt. Lidt pest. Så spreder det sig. De tror, det er dyrkeri. Det er faktisk bare Virus. I virkeligheden til dør. Zombie apocalypse. bare sådan noget mere blandet op. Ja, det synes jeg også. Det er faktisk gjort til at det ikke er bedre, hvad det skal være. Bum. De der, de får... Prøv at se, man kan ikke se. Den skal ikke springe i luften i min stue, det er helt sikkert. Ja, præcis. Bagefter ser det. Shit, de store der der. Okay, det gik her. Og nu lugter også bare krus. Ja.
var faktisk okay af den der. Ja. For den røg op i luften.